Den er nok lidt sådan mellem 40 og 50. Så der står ikke noget med glidtal på den der. Så der er heller ikke rigtig noget tekstisning, så der er ikke så sjovt at læse. Jeg vil skyde, den har glidtal mellem 45 og 50. Den er fra 2016, og den er nok rimelig omkring 50, tror jeg. Den er rimelig ny, den er fra omkring år 2000. Så det er sådan en moderne en, jeg tror, den er omkring 50. Eller lidt over 50 endda også. Så. Nej, der er det der shimp her, så kan man åbne den. Lad os lige lukke den ned. Det, så, det skal også gemme den der, og det er så list til deres fly. Det er dem, der laver de der Nimbus. Altså, men de er så old gamle, de her Nimbus 4, de er fra 1980'erne og sådan noget. Og det er de så, det er så 1990'erne. Det er en åben klasse. Det vil sige, at de kan være op til nærmest 30 meter spændende, så en motor på. Det er altså lidt svært at lande på en pløjemark med en 30 meter spændvidde. Så koster de så over 1 million eller sådan noget, så derfor så de så en motor på nogle af dem. Så de ikke smadrer deres fly, når de lander på en pløjemark. Så den har glidetal på 60, hvilken er helt vildt meget. Det vil sige, at på 2 km høj kan du glide 120 km. Du kan flyve, altså hvis du er 2 km over København, så kan du flyve til Helsingør. Og så kan du flyve tilbage igen, det er 100 km. Det kan du gøre 2 km højt, 6.000 fod, kan du flyve en tur til Helsingør tilbage igen. Så den skal vi lige have skrevet ned også. Jeg har jo alle de der, der er de lavet af mulige kendte, også dem, der laver de der Ventus. Så det er sådan en, der et standardklasse, og sådan noget, de har lavet en masse kendte, men det var en af de mest kendte mærker, det der Semperit. Mange af tyske. De laver de der Discus og Sius. Standard Sius. Det er sådan nogle, de har ude i klubberne. Så den skal også lige have gemt nogle af dem. Ej, det er en af sådan toppen. Det koster så over 1 million brugt sådan et. Der er ikke mange klubber i Danmark, der har nogle af dem. Fordi der er ikke så mange af dem, så der er kun bygget 144 over hele verden altså. Det er så en Ventus, det er sådan en fra 1980'erne. Faktisk er meget flot fly. Den har nok glidetal på omkring, skyde på 35, mellem 35 og 40, vil jeg skyde på. Det er et, jeg ved ikke, en 15 meters klasse eller standard klasse. En 15 meter klasse står der. Men om der er flaps på eller ej, det ved jeg ikke. Man kan også få den i 17,6. Se, hold op. 49. Glidetal 49, det var dog helt vildt meget. Så den er ikke billig. Den her vil være meter og rigtig mange, der gerne vil have fat i sådan en. Hvis det passer 49 i 100 km i timen. Fuselage A, version A. Det er den der. Det var dog meget, helt vildt meget, næsten 50. Så den er mange, der gerne vil have sådan en, så den er altså dyr, den her. Den får man altså ikke billigt sådan en. 15 meter klasse, så bygget 600 af dem, så den skal vi lige, og så er der en Ventus 2. Så det er altså en Ventus, og så Ventus 2, og så endnu dyrere gang til. Den er fra 1994.
Det er både en 15, og så der er Ventus. Og en Ventus 2. Ventus fra 1980. Og en Ventus 2. Som er mere moderne. Det er så sådan nogle, man flyver konkurrerer i 15 og 18 meters klasse, men de er garanteret også helt vildt dyre. Det er sådan nogle svæveflypiloter gerne vil have fat i. Så den glider så mindre. 46, jeg ved ikke om det der 9, det lyder lidt højt, jeg tror ikke det passer det der. At glidetal på 49 det, og 1980, det tror jeg altså ikke passer. Det lyder lidt højt. At den er så gammel, 1980 er helt tilbage fra HK21. Og så kun 15 meter glidetal 49, tror jeg ikke passer. Så men hvis det gør det, så er det helt vildt meget. Så det er jo verden, så er det en af verdens bedste gamle 15 meters. Altså hvis det glidetal passer, så er det verdens bedste gamle 15 meter.